det er Ole Petersen, og det er Michelle Nykjær. Så er det Kjeld Werner. Det er netop Christian Loft. Jeg fik ikke filmet kollisionen. Jeg fik ikke filmet, da de kørte sammen. Fuck, man! Det kunne vi godt have glad for. Fuck! Jeg er glad for, at vi ikke sidder på tribunen lige pludselig. Det er lidt svært til, at det er, der svinger ulykke. Fordi det er også lidt underligt. Christian Loft derude. Hold nu kæft. Nede under der er det. Ja, det er Christian Loft. For helvede, hvorfor har han ikke fået et teknisk flag for at køre med den bil? Hold nu kæft. Nede under der har du altså så... Hold da kæft. Wow! Går jeg ud fra Jesper Eber? Det var det der, jeg havde ventet på. Helt sikkert, at jeg godt var lidt på, hvad det er. Det var jeg næsten. Jeg ville få oplevet.